Ja, men klokken den er ved at være 3 nu, så jeg tror bare, at vi starter. Der har været stor interesse for det her webinar. Nu kan jeg se, at der er 7 deltagere, men vi var faktisk 25 deltagere ved det første webinar her klokken 2. Og det prøver vi så at gentage nogenlunde, som det var. Der kan maks være 25 deltagere på vores teamviewer. Ja, men vi starter med at tegne en konstruktion op. Jeg vil sige, at jeg tager lastkombinationsgeneratoren først, og så tager vi dimensionering af tværsnit bagefter. Det er sådan en lidt anden webinar, fordi normalt så plejer det at handle om de enkelte programmer. Det her det er mere sådan tips and tricks om, hvordan man nu udnytter programmet ekstra. Og der er altså nogle ting, vi har lavet her de senere år. Det er blandt andet lastkombinationsgeneratoren og dimensionering af tværsnit. Vi prøver så at tegne en konstruktion op. Vi skal have påsat en understøtning. Vi fastholder den i X- og Y-retningen. Og så markerer vi lige Chani heroppe i toppen. Vi skal have sat nogle tværsnit på. Vi opretter et stålprofil fra tværsnitstabellen. Vi tager et valset HEB. Vi tager bare sådan en 100B. Den er ikke særlig stor, men altså det skal vi bruge lidt senere til dimensionering. OK. Og vi vælger den til alle de stænger, der er markeret her med rødt. Så skal vi oprette nogle lastgrupper. Der opretter vi en G1, hvor vi inkluderer egenvægten af konstruktionen. Vi opretter en G2 uden egenvægt. Vi opretter en nyttelast kategori A og en nyttelast kategori B. Vi lukker lige den her oversigt. Så resten det er sne- og vindlast. Den prøver vi lige at oprette, så de bliver automatisk genereret. Vi har nogle faktorer for naturlast, det er blandt basisvindhastigheden, terrænkategorien, lastens placering på bygningen. Vi siger, at den her vind- og snelast, den kommer 2 meter ind i bygningen, hen til 4 meter ind i bygningen. Og bygningens længde, den er i alt 10 meter, siger vi. Og for sne, der er det samme tal der her. Så har vi nogle topografifaktorer og nogle termiske faktorer og en årstidsfaktor. De er normalt altid en, medmindre man der har en midlertidig bygning. Det var faktorerne. Så skal vi have genereret. Det er et sadeltag det her. Og vi skal lige have udpeget venstre tagflade, højre tagflade, venstre facade og højre facade. Sådan der. Vi tager for sne tilfælde 1 og tilfælde 2 af de, der står i normen, og så vindlaster tager vi 0 grader sug og så 90 grader sug plus overtryk. OK. Og så ser vi, at vi får nogle flere lastgrupper svarende til de, vi har valgt. Den lukker vi, den her oversigt. Brand skal vi også lige have tastet ind. Det er stål. Vi henter lige frem, at vi en temperatur en isoleringsvaren til 500 grader og vælger den for tværsnittet OK. Og for træ, der vælger vi også en brændtid på 30 minutter. Det er noget, vi skal bruge senere.
Nu skulle vi jo kunne foretage en beregning. Det kan vi så ikke, fordi der ikke er oplastet nogen lastkombinationer. Vi tager og opretter nogle. Enten kan man gøre det traditionelt ved at oprette og ændre dem og så videre en for en, eller også kan man generere den. Det er altså den hvad man siger, forholdsvis nye funktion. Der vælger man, hvilke lastgrupper man vil generere for, og om hvilke typer af lastkombinationer man vil generere dem i. Altså det er for eksempel anvendelseskarakteristisk 6a, 610b. De her det er mere for geotekniske konstruktioner. Det kan lige siges, at den her lastkombinationsgenerator, den bruges også i andre programmer, søjler, vægge, geoteknikprogrammerne osv. Den er meget generel. Vi kan også godt tage brint med, og så kan vi generere. Vi får lige en advarsel om, at det er altså en automatisk genereret, hvad man siger, lastkombinationer, og man skal selvfølgelig tjekke, at alle dem, man gerne vil have med, at de er med. Og så skal man også lige være opmærksom på, at når det drejer sig om anvendelse og trænormen, så er det sådan, at man faktisk opretter i henhold til Dansk National Annex, så opretter man en lastkombination per, altså så har man en lastgruppe i hver lastkombination, altså en for egenvægt, en for sne, en for vind osv. Det vil sige de her tilfælde, hvor man har 8 lastgrupper, der skal man have 8 lastkombinationer for at undersøge alle deformationerne. Og kravene til deformationerne, de er afhængige af, om det er sne, vind eller egenvægt eller nyttelast. Så får vi oprettet nogen. Og der er ret mange, kan vi se her. Og de er alle sammen unikke. Det vil sige, at de er alle sammen forskellige. Det sørger programmet for, at der ikke er nogen af ens. Fordi ellers vil der være mange, der vil være ens. Men den opretter, hvad man siger, forskellige lastkombinationer. Og man kan, hvad man siger, slette og oprette dem. Og hvis man fortryder, at man skal slette, så trykker man bare der igen. Så kommer den tilbage til opret. Og lige stand for brud og ulykke. Vi skal lige have med, at lastkombinationsgeneratoren, den medtager alle de permanente lastgrupper, som man har angivet. Den medtager en lastgruppe for vind, eller også ingen, det vil sige vindstille. Den medtager en lastgruppe for sne, altså enten tilfælde 1, 2, eller også 3 eller 4, hvis man har taget dem med, eller også snefrit, altså en sne. For de øvrige typer, nyttelast, temperatur, islast, ulykkeslast og seismisk last, der medtager den alle lastgrupperne, eller også så medtager den ingen. Så det er altså alle de kombinationer ud fra det her, den sådan set genererer. Og det er også derfor, der kommer så mange. Når man så er færdig, så trykker man opret. Når man ligesom har tjekket sine lastkombinationer igennem, og så får man godt nok en advarsel om, at i anvendelse, der skal man huske at angive maksdeformationerne, hvis det viser jeg lige bagefter. Sådan der. Så har vi altså den oprindelige, altså det man plejer at oprette, dem har vi her, alle lastkombinationerne. Og i anvendelse, der ser vi, der kan man ændre sine data omkring bjælkedeformation, maksimal bjælkedeformation. Der er alle stængerne jo ikke lige lange. Så her angiver man altså sin maksimale bjælkedeformation. Og bjælkedeformation, det forstås altså ved den lokale deformation. Det vil sige, altså, hvor man fastholder stangen i begge ender, og så tegner en ret linje, og så er det sådan set bjælkedeformationen. Det er så udbøjningen fra den der rette linje. Og det er altså kun, man skal kun indtaste et tal her, hvis man skal bruge det til noget. Altså vil man sige, hvis man skal bruge det i sine udskrifter eller så videre, om deformationen er større end sin maksimale deformation. Der er også lige en ting ved det er i stål, og man skal medtage udnyttelsen i stål i anvendelse. Det er
det er, om den begynder at folde, altså begyndende foldning. Og det er ikke et enormt krav, at man undersøger det, men programmet kan gøre det. Og det er mere sådan et udseende og deformationsproblem, end det er et brudproblem. Vi siger animere, og vi lukker den. Så er vi så parat til at beregne. Lige for at jeg åbner lige en anden fil, fordi at den her fil, den har mange lastkombinationer, og det tager lang tid at regne den. Og så prøver vi lige igen lastkombination, og så genererer den, og så medtager vi nogle færre lastkombinationer. Og så får vi altså 5 i brud og 3 i ulykke. Det er dog noget mere begrænset. Vi prøver lige at regne. Den her konstruktion, den kan vist ikke holde. Den er meget hårdt udnyttet. Men det var altså sådan en meget kort gennemgang af, af lastkombinationsgeneratoren. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål til det. Ellers så går jeg videre med dimensionering. Ja, det lader ikke til det. Den her konstruktion, den kunne jeg ikke holde. Derfor vil vi prøve at dimensionere den. Det gør man ved at skrive dimensionere tværsnittet her. I stål har man så flere muligheder. Det er specielt omkring brand. Der kan man enten dimensionere tværsnittet, altså det vil sige regulere tværsnittets størrelse, eller også så kan man regulere størrelsen eller tydelsen af ens brandisolering. Vi vælger i første omgang at kunne kigge på størrelsen af profilet. Og der er også et spørgsmål mere om den her dimensionering, om den skal tage hensyn til deformationerne, og det vil sige, om den skal kigge på bjælkedeformationerne, og om den skal kigge på udnyttelsen i anvendelse, det vil sige begyndende foldning. Men vi lader den stå sådan og siger OK. Og så prøver vi at lave en beregning igen. Den her beregning, den tager noget længere tid, fordi den nu skal prøve at optimere tværsnittet. Det vil sige, at vi har valgt en HE 100B, og den vil så prøve at vælge et andet HEB-profil, så den passer sig udnyttelsen. Den bliver lige under 1. Den vælger altså ikke et HEA, eller et HEM, eller et IPE, eller noget andet. Vi har valgt et HEB, så det bliver blandt de der HEB'er, der findes i tværsnitstabellen, den kigger i. Det tager lidt tid, specielt i stål. Men den skal nok komme med en beregningsresultat her om lidt. Nå, det ser ud som om det tager lidt tid. Nå, nu kom den i hvert fald. Og ser udnyttelsen, den er omkring de 0,6 i brud, og hvad er den i brand? Den er omkring de 0,
0,95 for søjlevirkningen er 0,97. Det vil sige, det er meget tæt på 1. Det er jo sådan set også det, den skulle. Og hvad har den så gjort nu? Det kan vi se herovre i inddata. Den har faktisk ændret inddata, således at vi ændrer den fra en HE 100B til et optimeret forslag HE 360B. Ja. Det var så en mulighed på at gøre det. En anden mulighed, det er også at lade den dimensionere isolering. Hvis vi nu sætter et prik her, siger OK. Så er det optimerede forslag, det er det, vi har inde nu. Det er faktisk det der er inde, altså det er det, der står hernede i sagen, det er ligesom det, den optimerer på. Så det er den her, den optimerer på, og derfor ændrer vi også den, og ikke den her op. Hvad var det? Fik jeg den ændret? Det gjorde jeg. Ja, godt. OK, vi prøver at optimere den en gang til, og se, hvad der så sker. Det tager igen lidt tid at regne. Du kunne selvfølgelig slette nogle af lastkombinationerne. Ja. Så mens den står og regner, så kan jeg lige fortælle, at hvis nu der var flere tværsnit, så dimensionerer den altså først tværsnit nummer 1, og derefter tværsnit nummer 2. Og da der er, i den forbindelse, når den ændrer tværsnitten, så er der noget omfordeling af stivhederne. Og derfor kan man altså godt have, at tværsnit nummer 1, den går under 1 i udnyttelsen, og så når den begynder at dimensionere på tværsnit nummer 2, altså kommer tværsnit nummer 1 udnyttelse over 1. Det skal man altså lige tjekke, når man er færdig med at lave sin beregning. Men vi ser i brud her, at udnyttelsen, den ligger, vi tager søjlevægt, det er den der er højst, den ligger omkring 0,8. Og i brand ligger den stadigvæk omkring 0,7. Og vi vil lige se, hvad den har gjort. Den har lavet et HE 320B i stedet for 360, som vi havde før. Hvordan kan man nu få den ned på 320? Jo, det er fordi, at den er ændret på brandisoleringen. Vi kigger lige på brandisoleringen her, og der har den altså for en 320 B'er, der har den altså valgt en isolering svarende til 400 grader. Man kan selvfølgelig også dimensionere på andre ting end temperaturen herover. Man kan også godt dimensionere på sådan en isolering her. Det vil sige, så får man enten 0,23 eller 0,3 eller 0,4 eller 0,5 helt op til 1,3 mm. Så får man faktisk tvivlsnatten, og det får man dimensioneret. Der er dog et problem, det er, at de her kurver, de har jo en vis udstrækning. Altså den her, den går jo kun fra 325 grader til 375 grader. Og det vil sige, at den kan have nogle problemer, når man kommer uden for den udstrækning, den har kurven. Og det kan give nogle problemer i dimensioneringen. Så derfor er den bedst til de her temperaturangivelser. Ja. Det var sådan set dimensionering for stål. Hvis der er nogle spørgsmål, så går jeg videre til træ.
Der er det er Dennis, der spørger om, den kan regne egensvingninger. Det kan den faktisk. Det kan plan ramme ikke. Vi er faktisk ved at kigge på de øjeblikke, hvordan vi kan få den til at regne egen svingningsfrekvenser, og vi tror, vi har fundet en løsning på det. Så vi håber, at det er noget, der kommer med i næste version af programmet. Og der kan den altså den kan regne egen svingningsfrekvenser, altså kun frekvenserne ud. Det er, hvad vi håber på. Men vi skulle lige have oprettet et tværsnit. Vi tager fra tværsnitstabellen. Vi tager noget limtræ. 185 gange 100. Vi skal lige have et materiale for limtræ, for eksempel GL24H. Og vi skulle have dimensioneret tværsnittet. Og for træ er der faktisk ikke mange oplysninger. Vi skal bare angive, om vi vil have deformationerne med i den her dimensionering, at vi ikke vil. I det her tilfælde, der lader vi være med det. Vi har alligevel ikke nogen lastkombinationer i anvendelse, så det har ikke nogen betydning i det her tilfælde. Vi lukker det, og vi sikrer os lige, at den har fået det tværsnit. Sådan. Og vi sætter den til at regne. Og den gentager altså beregningen for hvert tværsnit, den prøver at vælge. Og vi kan se, at den er nået frem til et resultat. Vi skal lige have dem for træ. Her ser vi, at den ligger faktisk omkring en tæt ved en i udnyttelse. Det gør den vist også for brand, og der ligger den lidt lavere. Og hvordan er den så kommet frem til det? Det kan vi se her. I stedet for en 185 gange 100, der er den valgt en 185 gange 1100, altså 1100 mm i højden i stedet for 100 mm. Så det er jo noget af en forøgelse. Altså 11 gange er tværsnittet blev forøget. Man kan selvfølgelig optimere mere på det ved at vælge forskellige tværsnit for den. Altså at vælge forskellige tværsnit, der er et tværsnit her og et andet tværsnit deroppe. Men det tager vi ikke lige med på det her webinar. Det er mere for demonstrationens skyld, vi laver det her. Ja. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål til træ. Ellers så har vi beton tilbage, som jeg vil vise jer. Vi lukker sagen ned. Starter plan ramme op igen. Beton. Ja. Åbner en sag. Vi tager den der er med i sådan. Vi har en bjælke, for den vil gerne have dimensioneret. Vi kan lige tage og slukke for nogle af lastkombinationerne. Det er måden, hvorfor man kan slukke for nogle af lastkombinationerne. Det vil sige, at man kan sige, at den ikke skal beregnes. Vi lukker den lige. Foretager en beregning. Og vi kan se, at udnyttelsen den ligger lidt over 1. Men ikke ret meget. Så vil vi gerne have dem optimeret eller dimensioneret. Og dimensioneret tværsnit.
anvendelsen den er her ligesom på de andre, det er et spørgsmål om bjælkedeformationen skal med. I brand, der kan vi ikke gøre så meget, der kan vi enten undersøge for medtage den i beregningen, eller også så kan vi lade være med at dimensionere for brand. For støvlet tværsnit, der er det faktisk en armeringsdimensionering i stedet for en tværsnitsdimensionering, fordi at den ændrer ikke på tværsnittet. Det vil sige, at man kan ikke ændre på tværsnittet. Har man valgt 500 x 400, så bliver den 500 x 400. Men man kan ændre på armeringen, og det kan man gøre enten ved at ændre på dimensionerne på armeringen, eller også antallet. Vi tager først dimensionerne. Og så foretager vi beregningen. Og det vil sige, at nu vil den foretage en ændring af dimensionerne, og så vidt jeg husker, så var det 14 armeringsstænger, vi havde i oversiden, og 25 i undersiden. Så kan vi se, om de er blevet ændret. Ja, så hvad med at regne udnyttelsen, det kan vi se, at den er kommet ned på 0,92 i stedet for lidt over 1. Og hvorfor den lige er kommet det er den, fordi at der er kommet et optimeret forslag. Det optimerede forslag har nu fået en 20'er i oversiden i stedet for en tidligere en 14'er, og i undersiden er vi kommet ned på en 16'er, der havde vi før en 25'er. Vi går lige tilbage til det oprindelige forslag. Ja, okay. Og så prøver vi at dimensionere med armeringsantallet i stedet for. Og ja. Og så prøver vi at lave en beregning. Ja. Når man gør det, når vi antallet, så kommer det med nogle advarsler en gang imellem, fordi den forsøger jo hele tiden at forøge antallet af armeringsjern og sætte det ned. Og samtidig er der altså desværre ikke plads til det antal, den vil forøge den til. Og så kommer den med nogle advarsler, fordi den går igennem de sædvanlige beregningsrutiner. Det får I også, hvis I selv sætter 5 armeringsstænger ind i samme lag. Og vi skulle egentlig have lavet så lidt, at man ikke skal trykke OK her hver gang, fordi der kan komme mange advarsler. Og vi ser igen, at der er en udnyttelse tæt på 1. Og vi ser hvorfor. Der er kommet et andet optimeret forslag her. Det kigger vi lige på her. Den har altså beholdt de 14 og de 25. Til gengæld har den fjernet en armeringsstang hernede, så der kun er 2 i stedet for 3. Og heroppe der var der 6 armeringsstænger, og nu er der 9. Man kan måske synes, de er lidt sjovt placeret, men altså det er sådan lidt med det her med, at den selv skal finde ud af, hvor mange der skal være, og hvor de skal placeres og så videre.
Det har vi jo indsat nogle regler for, og så følger den jo fast de regler. Men det er altså måden, den gør det på i beton. Jeg ved ikke, om det giver nogen mening her, det her, om det er noget, I kan bruge til noget. Jeg ved i hvert fald, at jeg tror ikke, der er ret mange, der har brugt det, fordi at jeg har ikke fået mange spørgsmål. Vi har ikke fået mange spørgsmål omkring det. Det har været der, men jeg tror ikke, folk har brugt det. Det håber jeg så med det her, at I nu vil bruge, i hvert fald i de situationer, hvor der er behov for det. Selvfølgelig, hvis man skal regne en eksisterende konstruktion, så kan man jo ikke bruge det her, men det kan man jo for nye konstruktioner. Nogle spørgsmål? Det ser ud. Vi kan da lige tage et af spørgsmålene fra sidste webinar for en time siden. Det var, at man kunne også regne med udfligning i den her dimensionering. Det kan man faktisk godt. Udfligning, det er jo, hvis man har en A1 her gange højden, altså hvis højden den er 100 her, så er A1, hvis nu den er 200 her, så kan man jo skrive et total her. Men man skal bare lige huske på, at når den så ændrer den der til 360, så bliver den her A1 jo, den her højde jo ændret til 720. Altså det er den dobbelte højde af, hvad den finder frem til hernede. Så hvis ellers man kan leve med det, så kan den, ellers så kan den ikke regne med udfligning. Ja, men jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Ellers så vil vi slutte for denne her gang, og I er selvfølgelig velkommen næste gang. Der bliver det omkring vores udskriftsmodul i planramme. Den har vi også ændret her de sidste år, og der kan I kan tilmelde jer inde på vores hjemmeside, hvis I gerne vil med til. Jeg mener, det er om cirka 4 uger. Altså, det er i hvert fald den sidste uge i oktober. Ja, men så vil jeg sige tak for i dag, og der har været rigtig fin tilslutning. Jeg vil se, at der er 7 deltagere her i, men der var faktisk 25 på vores første webinar her kl. 2. Ja, men farvel og tak for i dag, og jeg håber, vi ses igen.